Jamen, jeg skal bare have lige noget, jeg skal ordne, ikke? Du ved godt, det er en pinseskole, det her, ikke? Ja. Du kan godt komme ind, men man kan ikke komme ud igen, du. Jamen, det er fordi, min hund den er død, og jeg har lige noget, jeg skal ordne. Og tror du ikke, der er en mening med, at der ikke er håndtag på indersiden af dørene? Sender det ikke ligesom et signal? Jo, men jeg vil gerne sådan opleve, hvad der sker ude i verden. I verden? Ja. Har du ikke læst din bibel? Jo, der står... Det er jo ikke særligt positivt, tror jeg ikke med. Nej. Jamen, jeg tænker, jeg har hørt, at mennesker er landet på månen, og sådan noget. Det tænker jeg, det kunne jeg også finde ud af, om det er rigtigt. Månen, hvad nu? Det er noget. Jorden er flad, det ved du godt. Det er det, vi underviser her, og sådan er det. Tingene hænger sådan sammen, ikke? Nej, vi ser det, ikke? Det er fordi, min mor, hun sagde, at der også er sådan noget, der hedder fjernsyn. Hvordan har du snakket med din mor? Prøv lige at tømme dine lommer. Du har mobiltelefon. Ja. Yeah. Det ved du da godt, at vi det er ubibelt. Ja. Yeah. Altså man skal forlade sin familie og følge Jesus, ikke? Jo. Så jeg tror bare du smutter indenfor. Nu. Ikke? Jo. Godt.